sang. Vi har lyrik, der vil forkæle dem. Kommer med en pose af lyd, vil aldrig sælge den. Når vi sætter nålen ned på pladerne for at kvæle dem. Lydsystemer falder, når vi kalder i en mikrofon. Svæver over flokken, slipper skud, vi ligesom rødbaron. Konerne de rejser sig, de ryster deres vandmelon. Klipper hver en lyddreng, sætter ind til hver en lydkujon. Nogen prøver at teste os, men stokkene de griner bare. Sætter ham på flugt igennem staden som en griner har. Når vi slipper hundene løs, så er vi ikke så rare. Husk det, når du tjekker, dog grund det ikke vand eller farfar. Så er det nu, vi dræber dem og dem og dem. Så er det nu, vi skiller busene for dem. Så er det nu, vi stiller rotterne på hummerne. Rotterne på rækken til brugerne med trommerne. I en kold tid, hvis folk har soundclash. Så er det godt, at Blikst og Grøn kan give dem nok cash. Men vi håber på, at vi ved, hvad det vil sige. For en rigtig lydkrig kræver masser af liv. Tusind sten, vi har de tusind sten, så der bringer vi den farlige ild. Ved 100.000 sten, 10 forbandede bladpander, de har stjålet deres navn. Hele stenen, når de sudede stokken med det. Kender man en 20-knægter, du kan ikke lyve knægter, du kan ikke købe din respekt på noget net. Hvis du giver en djævelfinger, så tager han en arm, så nu brænder de de skade dyr med pulver og brand. Parasitter, sutternæring og en rådelsers arm, så jeg griber mod 2 liter pult og ringer til far, og stikker en og stikker to over flyvets bord. Udtønner og drang, 100 nære på mit skor. Det går 3 til det 4. Tjek det gamle tiger. Jeg er ikke et ekstra blad, så du kan tro på, hvad jeg siger. Det går 4 til det 5, 6 gen. Hvem der flækker det bedst. Ridder en rhythm som en junkie spiller kong i målet. Så godt i gang på en audition fra. Og alle lyddrenge vil, at vi har blikket i hånd. 1000 sten. Vi har de 1000 sten. Så der bringer vi den farlige. Jeg venter lige lidt, tror jeg. Er der nogen folk her på lommen, der vil have noget drum and bass, noget bass og tromme? Hey, Mads Krabbe, Christoffer Kjellberg, Dit tungt, dit ondt, dit tungt. Vi har gravet hul under dit bed. Giv os ben, så vi kan knæve, trække knogler.